Velkommen til video nummer 2 om redoxreaktioner på kemi på B-niveau. I den her video der skal vi lære at afstemme redoxreaktioner. Det er det eneste vi skal. Og når vi afstemmer redoxreaktioner, eller så hvorfor vi skal lære at gøre det, fordi det er lidt mere kompliceret end blot at afstemme almindelige reaktioner. Og når man får givet sådan en uafstemt redoxreaktion i hånden, så skal man altså kunne finde ud af at afstemme den. Så det vi gør, det er, at vi skal sikre os, at antallet af grundstoffer på begge sider af reaktionspilen er det samme. Det har vi også været vant til før, når vi har afstemt reaktioner, så det skulle være okay. Men vi skal også sikre os, at antallet af optaget og afgivende elektroner er ens. Altså det vil sige, at der sker lige så meget oxidation, som der sker reduktion. Og endelig skal vi også sikre os, at ladningen på begge sider af den her reaktionspil, de er altså også er det samme. Den samlede ladning skal være ens. Man kan ikke bare sådan få elektroner til at forsvinde eller til at opstå. Og for at sikre os, at alle de her tre kriterier er opfyldt, der har man altså udviklet sådan en særlig metode til at afstemme redoxreaktioner, som jeg viser nu. Så det man gør, det er, at man først tjekker, man har styr på sine oxidationstal, så afstemmer man sit elektronregnskab, så afstemmer man sit ladningsregnskab, og endelig så afstemmer man, at man har lige mange hydrogener og oxygener på hver side af sin ligevægtspil. Får man et sådan redox-schema her, så vil der typisk, der vil ikke stå redox oxidationstallene heroppe, det er nogle, jeg lige har skrevet ind, men det er meget typisk, at man vil få sådan et, der er skrevet her, og så vil der fx stå, om det foregår i basisk eller sur opløsning, og det skal vi bruge lidt senere. Men det første, man gør, er altså bare at begynde at angive oxidationstal for de forskellige forbindelser, der indgår her. Og man gør typisk det, at man ikke angiver det for oxygen og hydrogen, fordi, som vi fortalte i det sidste video, der er det typisk sådan, at oxygen har minus 2 i oxidationstal, og hydrogen har plus 1. Og i og med, at det ikke ændres typisk i sådan en redoxreaktion, så undlader vi at skrive det op, fordi så fylder det mindre. Så det, vi gør, det er altså, at vi tjekker, hvad er de andre forbindelser. Så her kan man se, at vi har et carbonatom, der sidder inde i sådan en metanolforbindelse. Hvis man ser på den samlede ladning, så kan man se, at den er 0. Og i og med, at der indgår 4 hydrogener, der jo har et oxidationstal på plus 1, som giver plus 4 i alt, og et oxygen, der har minus 2, så kan man se, at de 5 atomer for sig giver altså en oxidationstal på plus 2. Og hvis det skal være 0, så må carbon jo være minus 2, for at det går op. På samme måde kan vi se på permanganat her, der har vi minus 1 i alt, og oxygen bidrager med minus 2 4 gange, det er minus 8. Så hvis vi skal fra minus 8 op til minus 1, så skal vi altså bruge 7, så det vil sige, at mangan har plus 7. På den anden side her har vi i metanal 2 hydrogener og 1 oxygen. Det er plus 2 og minus 2, det giver 0 i alt, hvilket er det samme som den samlede ladning. Så det vil betyde, at carbon her har et oxidationstal på 0. Det kan det sagtens have. Og endelig her har vi manganat, hvor vi har minus 2 i alt som ladning. Vi har 4 gange minus 2 på oxygen, det er minus 8, så vi skal fra minus 8 op til minus 2. Det vil betyde, at mangan har et oxidationstal på plus 6. Det vil sige, at vi har styr på oxidationstallene. Så skriver vi elektronregnskabet op. Og det vi gør her, det er, at vi skriver de atomer op, som bliver oxideret og reduceret, og vi kan se, at carbon den går altså 2 op i oxidationstal fra minus 2 til 0, og mangan går fra plus 7 til plus 6, så den går 1 ned. For at sikre os, at vi så har lige meget oxidation og reduktion, så gør vi altså det, at vi laver sådan en lille kryds her, hvor vi siger, det må betyde, at vi tager alt det carbon, vi har, og så ganger med 1, for det står der her, og alt det mangan, vi har, og ganger med 2, for det står her. Så det vil sige, det gør vi her, ganger mangan med 2, så vi har 2 mangan til 1 carbon, og igen 1 carbon til 2 mangan. Så går vi lige meget op og lige meget ned i oxidationstal. Så er der styr på elektronregnskabet. Så skal vi kigge på ladningen. Og hvis vi kigger på ladningen, så laver man typisk sådan et skema her, hvor man skriver, hvordan ser det ud på venstre side, og hvordan ser det ud på højre side. På venstre side kan vi se, at metanolen her, der er ikke nogen ladning, så den gør ikke noget. Men vi har de her to permanganatforbindelser, som har minus 1 begge to. Så det vil sige, at den samlede ladning på venstre side må være minus 2. På højre side har vi igen metanal, den gør ikke noget. Men vi har de her to manganater. Så det vil sige, at vi har 2 gange minus 2. Det giver minus 4 i alt. Så det vil sige, at der er altså mere negativt på højre side end på venstre side, og det kan vi ikke have. Og det er så nu, vi skal bruge, at den her reaktion den foregår i en basisk opløsning. For det vil sige,
de forbindelser, vi så har nede i den her opløsning, vi kunne bruge til at hjælpe med at afstemme den her ladningsforskel, det vil primært være hydroxid. Så det vil sige, i en basisk opløsning, der bruger man altså hydroxid til at afstemme ladningen, mens at man i en sur opløsning vil bruge hydronerne til at gøre det med. Så det vil sige, hvis det her skal gå op, og vi skal bruge hydroxid, så må det være, at vi tilføjer to hydroxid på venstre side, fordi de giver minus 1 begge to, så kommer man også op på minus 4 i alt. Og så stemmer ladningen altså minus 4 og minus 4. Så er der styr på det. Check. Så det sidste, vi skal, det er at tjekke, om der er lige mange hydrogener og lige mange oxygener på hver side af reaktionslinjen nu. Så vi gør lidt det samme som før. Vi laver et skema, skriver venstre og højre, og så skriver vi oxygen og hydrogen op. Og så går vi så tilbage i gang med at tælle. På venstre side her, der kan vi se, at der er to oxygener her. Så har vi et enkelt metanol, og så har vi 2 gange 4, 8 i alt i permanganaten. Så det må sige, at vi har 11 i alt oxygen på venstre side. På højre side, der har vi et enkelt oxygen i metanol, og vi har igen 2 gange 4 i manganat. Så det vil sige 9 i alt. Det vil sige, at vi skal altså tilføje to oxygener på en eller anden måde på højre side. Og måden man gør det på her til sidst, når man afstemmer H og O, det er, at man tilføjer vand, og så bliver det så enten på den højre side eller på den venstre side, alt afhængig af, hvorhen der mangler noget. Så det vil sige, at vi tilføjer to vandmolekyler, så kommer vi op på at have 11 oxygener, både på venstre side og på højre side. Så har vi hydrogen tilbage, og det man bruger den til, det er sådan set bare at tjekke, at man ikke har gjort noget galt, fordi så skulle det gerne være sådan nu, at vi har afstemt reaktionsskemaet, og når vi så tæller alle H'erne, så finder vi ud af, at de passer. Og hvis de gør det, så kan vi sige tjek, det er godt klaret, og hvis ikke det gør det, så har man lavet en fejl et eller andet sted. Så vi kan se, at vi har, lad os lige se, her har vi 2 H'er og 4 H'er, det må være 6 i alt. Her har vi på højre side 2 H'er og ikke nogen, og så 2 gange 2, 4 H'er, så der har vi også 6. Så det vil sige, at det passer. Vi kan være glade, vi har afstemt vores redoxligning fuldstændig rigtigt. Så er vi sådan set færdige. Og når man skriver sådan nogle her op, og man løser redoxafstemninger, så er det fuldstændig normalt, at man også opskriver sådan alle de ting, der egentlig står her med de forskellige farver. Så hvis man skriver det her krydsningsskema, man skriver det her ladningsskema, og man skriver også det her skema for hydrogen og oxygen. Fordi så har man, det kan godt være, det tager noget tid, men så har man styr på det, og man viser, at man har styr på det. Hvis man laver en fejl, så er det hurtigt at finde ud af, hvorhen er fejlen. Så det var sådan det. Nu vil jeg prøve at bare gøre det igen. Hvis man har lyst til at se et eksempel mere, så kan man se videre med. I det her eksempel, der viser jeg også, hvad der sker, hvis man har for eksempel oxygen i oxidationstrin minus 1, og den indgår, man kan sige, at oxygen indgår i selve redoxprocessen. Så det kan man se med på her. Men rækkefølgen er den samme. Så det vil sige her i hydrogenperoxid, der var så de eksempler, hvor at hydrogen er plus 1, som det altid er, men oxygen, som man kan se, kan kun være minus 1, fordi det skal give 0 i alt, så man har 2 plusser her, og på 2 oxygener skal fordele 2 minuser, så må de have 1 minus hver. Permanganat havde vi også før, den er plus 7. Så har vi mangan plus 2-ionen. Den er ret nem, for der er det jo bare ladningen, der det gælder for det samme, så der har vi et oxidationstrin på plus 2. Og i dioxygen, der har vi altså en, man kan sige, diatomar forbindelse af oxygen, så der er oxidationstallet altså også bare 0 i alt. Så det vil sige, indtegner vi elektronregnskabet, så kan vi se, at oxygen går 1 op fra minus 1 til 0, og mangan går altså 5 ned fra plus 7 til plus 2. Og det vi så skal gøre nu, det er jo så, at vi skal lave det her kryds. Der skal vi lige være opmærksom på en ting. For vi kan se, at i de forbindelser, hvor vi har oxygen på begge sider sådan set, der er der 2 oxygener i hver forbindelse, vi har. Mens i mangan, mens der er 1 manganatom i hver permanganat forbindelse. Det betyder noget, når vi afstemmer, fordi det skal jo være antallet af atomer, der skal sådan svare til det her kryds, vi laver. Så vi kan se, hvis vi laver et kryds, der hedder sådan 5 og 1 og ganger, man kan sige oxygen med 5 og mangan med 1, så skal vi have 5 oxygener på hver side. Men det går ikke op, fordi at de kommer i de her peroxid og de oxygenmolekyler, hvor der er 2 af gangen. Så det vil sige, enten så skal vi skrive 2,5 foran hydrogenperoxid og 2,5 foran dioxygen,
Men hvis man gør det, så kan man jo også gange sin reaktion igennem med 2, så man får hele tallet. Det kan jeg godt lide, så det gør jeg altså. Så det vil sige, i stedet for at skrive 2,5 her, så bliver det 5, og så kommer man jo til at skulle også gange 2 foran sine manganforbindelser. Så det vil sige, at krydset, man laver, bliver sådan et, der hedder 10 og 2 i stedet for 1 og 5. Og det er altså bare fordi, der er oxygen i de her forbindelser, sådan så det går op, og man ikke forhedder det halvtal. Man kan også godt gøre det med halvtal, hvis man har lyst til det. Nå, det betyder, at nu har vi altså stemt vores elektronregnskab. Der er 10 oxygenatomer til hver gang, man har to mangan og 10 oxygen. Så er der ladningen. Der kan vi se, at hydrogenperoxid har ikke nogen ladning. Det har permanganat minus 1, og det man er 2 af, så det giver minus 2 på venstre side. På højre side der har vi vores mangan plus 2 ion. Den er selvfølgelig plus 2, den man er 2 af. Det vil sige, at det giver plus 4 i alt på højre side. Så det vil sige, at vi skal nu have afstemme med noget sur til. Det vil sige, at vi skal tilføje hydroner på plusioner. Så for at få det til at gå op, der kan vi se, så kan vi tilføje 6 hydroner på venstre side, så kommer vi også op på plus 4. Så det er det, vi gør. 6 hydroner, bum. Så er vi på plus 4 begge steder. Og så tjekker vi venstre og højre med oxygen og hydrogen. På venstre side kan vi se oxygen, der har vi 5 gange 2, det er 10. Og vi har 2 gange 4, det er 8. Så det vil sige 10 og 8, det er 18 i alt. På højre side, der har vi ikke noget oxygen her, men vi har 5 gange 2 her, det er 10. Så vi kan se, det vi skal tilføje på højre side, må det blive, er altså 8 vandmolekyler. Så går det op. Så får vi 18 oxygen begge steder. Vi tjekker lige med hydrogen også. Vi har 6 hydrogener her. Vi har 10 hydrogener her. Vi har ikke nogen her. Det giver 16 i alt. På højre side, der har vi bare 8 gange 2, 16 i alt. Så det går altså også op. Så det vil sige, nu har vi redoxafstemt endnu en gang. Det lykkedes, og selvom vi havde hydrogenperoxid, hvor oxygenet kan være lidt drilsk. Men det lykkedes altså, vi kan stadigvæk godt lave den her op- og nedgang, ladning og venstre højre med hydrogen og oxygen. Og hvis man undrer sig over, at jeg ikke sådan, man kan sige, omtalt de oxygenatomer, der står herinde i permanganaten, som sådan noget særligt, så er det fordi, de er stadigvæk i oxidationstallet minus 2. Så man kan sige, hvis man kigger på de 8 oxygener i alt, der er her, så kan man jo se herovre, når vi er færdige med at afstemme, at der optræder også 8 oxygener ind i vandmolekylet, som jo stadigvæk er oxidationstal minus 2. Så man kan sige på en måde, der de oxygener her og de oxygener her, der svarer mængden jo til hinanden, og oxidationstallet svarer også til hinanden. De ændrer sig ikke rent oxidationstalsmæssigt. Så derfor er det ikke nødvendigt at have dem med ind i det regnskab her. Man kan selvfølgelig godt få nogle reaktioner, hvor det bliver mere kompliceret, hvor man har oxygener i flere forbindelser, man er nødt til at tilmelde eller sådan noget. Men her der lykkes det altså meget fint. Og det var sådan set det. Hvis man vil prøve at teste, om man kan løse sådan nogle her, så ligger der nogle opgaver og quizzes inde på gymnasiekemi.com. Hvis man vil se videre, så er der den næste del af B-niveau-rækken, som man kan se heroppe. Og det var ellers bare det.